the white man kunne godt lide de sagde nigger. Så de sagde nigger, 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 nigger på hele den sidste halvdel af pladen, den sidste halve time. Og det gjorde mig så ked af det. Jeg er Per Vers, og det her det er tre plader, der ændrede mit liv. Det var første gang, jeg hørte en DJ, der lavede musik, og det var 4 minutter med alle mulige lydeffekter, replikker, der lød, som om de kom fra gamle film, jeg ikke kendte. Der blev scratchet, og der var keyboards, der larmede helt vildt, og det var fuldstændig fantastisk. Så det var det, der fik mig til at blive forelsket i hiphop, inden jeg fandt ud af, at man overhovedet kunne rappe. Så Bomb the Bass, Beat This. Det er den første plade, som jeg virkelig havde. Vi har altså et tidsvindue, som hedder, at jeg i 1989 finder ud af, at der er noget, der hedder rap, og N.W.A. er det vildeste, jeg nogensinde har hørt. Men det var som om, de havde luret den. The white man kunne godt lide, de sagde nigger. Så de sagde nigger, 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 nigger på hele den sidste halvdel af pladen, den sidste halve time. Og det gjorde mig så ked af det. Så Evil Forsaken, fordi den ikke må hedde Niggas for Life. Stadigvæk en pissegod plade. Ja, som i en pissegod plade, men det var den første plade, jeg havde. Grunden til, at jeg har valgt den her, er fordi, at der er knyttet en helt speciel oplevelse sammen med den. Jeg mødte Atmosphere til den legendariske hiphopfestival Aarhus Tugget. Til den allerførste Aarhus Tugget, der kommer de her drenge Atmosphere, og ingen har nogensinde hørt om dem. Og alle elsker det her, som vi ikke kender, fordi de freestylede for os. Når de talte mellem numrene, så gav det sindssygt meget mening. De var historiefortællere. Det lærte mig en masse om, hvad der er vigtigt, når man kommunikerer med folk. Og det lærte mig også, at man ikke behøver at se ud på en bestemt måde. At man ikke behøver at have det rigtige tøj på, have de rigtige meninger og komme nogen som helst bestemt steder fra. Man skal bare slappe af. Man skal bare være sig selv. Man skal bare ture sige det, man tænker, og være til stede. Og det lærte jeg alt sammen af Atmosphere Overcast.